dag, der vil jeg lave en lille haul, da jeg har shoppet lidt i dag sammen med min mor. Så jeg vil lige vise, hvad jeg har købt. Jeg har købt sådan en her. Mange kender den nok. Hård donut. Den er rigtig god. Den er fra H&M, og den kostede 25 kroner, så det er jeg egentlig rimelig tilfreds med. Og så i øvrigt er jeg også blevet klippet i dag, så man nok godt kan se. Det kan man nok helt vildt godt se, fordi altså man kan også bare se det bagpå og sådan noget. Men det gider jeg ikke til at vise. Pyt med det. Så har jeg købt den her i Tiger. Det er sådan nogle vatpinde, nogle pinke nogle. Det er 200 vatpinde, og de koster altså kun 10 kroner. Så det tænker jeg altså, så har man jo, ikke at se. Så har jeg købt et par Nike-sko, eller min mor har givet mig et par Nike-sko. De ser lidt store ud, der er de altså ikke. Ret små, men jeg kan godt passe med dem. Ja, altså jeg synes de er fede. Det er fordi jeg går til dans, så skal man have sådan nogle specielle dansesko-agtige. Og de må ikke være brugt sådan udenfor og sådan noget. Så man skal på et godt køb der. Fået et bogmærke fra Bog & ID. Forresten, de her sko, de er fra Nike, som I nok kan se. Så har jeg fået det her bogmærke fra Bog & ID til 30 eller 40 kroner, det kan jeg ikke huske. Det er faktisk mega smukt. Prøv at se her, så kan man sådan... Det er sådan et 3D-agtigt. Yes. Og det er jeg rigtig glad for. Super glad for. Så har jeg fået 2 hårprodukter, som I nok kan se. Så er jeg jo blevet klippet, som jeg har sagt. Og der købte jeg lidt produkter inde i frisøren. Jeg tror, man kan få dem lidt ved alle frisører. Jeg købte sådan en lille en her, som egentlig er en olie. Bare en olie. Yes. Den er ekstremt god, den kan jeg anbefale. Så har jeg købt sådan en her. Den hedder One. Går jeg ud fra? Jeg er ikke helt sikker. Den hedder One, siger vi. Og jamen det er, hvis man har lidt ulet hår, så kan man tage den i. Og så bliver det dejligt nemt at arbejde med. Yes. Og som sidste ting, har jeg købt den dejligste pud ever. Det er den her. Den ser ikke så dejlig ud. Det er bare sådan en helt sort pude fra Tiger. Det står også lige der. Jeg har ikke allerede mærket af endnu. Jeg går ud fra, at jeg sover med den nat. Det er fordi, når man lægger sig på den, så synker den sådan helt. Det er sådan en meget elastisk pude. Den koster 30 kroner, og den er ekstremt god. Altså, jeg faldt i søvn. Der lå jeg oven på den. Så. Jeg faldt i søvn, så der lå jeg oven på den. Jeg faldt i søvn, der lå jeg oven på den. Så jeg har testet den. Og ja, ellers så købte jeg ikke rigtig noget. Så vil jeg lige vise et armbånd, jeg har fået min mor her for et stykke tid siden. Jeg synes bare lige skulle se det. Jeg ved ikke, hvor det er fra. Gud nej. Jeg ved ikke lige, hvor det er fra, men ja, jeg synes bare, det er fedt. Jeg håber, I alle sammen har haft en god dag, og god weekend til alle. Hej hej!